Vi vil starte med at definere, hvad en differentiabel funktion er. Og en funktion, lad os kalde den f, er differentiabel i x0, hvis sekanthældningen går imod et bestemt tal, når x går imod x0. Og det vi starter med, det er at opskrive sekanthældningen, som hedder delta y over delta x. Og vi tager en graf herovre for at illustrere, hvad vi laver. Og der kan vi så starte med at tegne en sekant. Den kan gå sådan her. Nu har vi altså to punkter på grafen. Dem kan vi kalde x0 og x. Herude finder vi så f af x0. Her finder vi f af x. Nu kan vi så beregne sekanthældningen via den eller ligesom ved at når man bestemmer hældningen på en lineær funktion. Det gør vi altså via de to punkter, som vi har indtegnet herover. Så den hedder f af x minus f af x0 over x minus x0. Og det er jo så vores sekanthældning, som gerne skal gå imod et bestemt tal. Det kalder vi f mærke af x0, og det er det, der er vores differentialkoefficient. Og det foregår altså, når x går imod x0. Så kan vi jo lige illustrere herover, hvad der egentlig sker, når x går mod x0. Så lige tager et andet kridt. Så kan man jo forestille sig, at når x går imod x0, så følger det her punkt med ned af grafen. Så på et tidspunkt, så vil x for eksempel være noget herover. Så ser sekanten lige pludselig sådan her ud. På et tidspunkt vil det være noget herover. Så vil den se sådan her ud. Og på et tidspunkt, så er x altså kommet hele vejen over til x0. Så de to punkter ligger jo sådan set på præcis samme sted. Og så er det så, vi kan indtegne vores tangent. Så det er altså sådan, man definerer en differentiabel funktion. Vi vil godt bevise produktreglen for differentiation. Produktreglen, og den siger, at hvis fx og gx er differentiabel i x0, så gælder der, at px er lige fx gange gx, og at px er differentiabel i x0, hvis differentialkvotient f mærke af x gange gx plus fx gange g mærke af x. Og vi vil godt bevise, om den sætning er korrekt. Og det gør vi ved først at opstille en sekanthældning, og den hedder delta p over delta x. Og det er det samme som px minus p af x0 over x minus x0. Og fordi px var det samme som f gange gx, så det er så det samme som fx gange gx minus f af x0 gange gx0 over x minus x0. Og nu indfører vi så et nyt led, det er sådan en lille trick, og det led det er f af x0 gange gx, og det lægger vi til og trækker fra igen, eller omvendt, og det gør vi så nu. F af x gange gx, så trækker vi først fra, f af x0 gange gx
igen f af x0 gange g af x, og så ellers vores oprindelige f af x0 gange g af x. Og det er lige over x minus x0. Nu kan vi så dele ryggen op, og det gør vi sådan her. Det er det ene led, det er det andet led. Og her der kan vi se, at i det første led, der er der 2 gange gx, så derfor kan vi sætte det ud for parentes. Og det samme herovre kan vi sætte f af x0 ud for parentes. Så det vil vi gøre. Og brygningen siger, at vi godt kan dele det her op i 2 forskellige brygger. Så det er f af x gange f af, minus f af x0 over x minus x0. Og så sætter vi g af x udenfor. Og det siger brygningen, at det kan vi godt gøre hernede. Og det plusser vi så med g af x minus g af x0 over x minus x0. Og så gange f mærke af x0. Og den kan man så også godt vælge at sætte op foran, som man egentlig normalt gør. Nu. Og nu vil vi så undersøge, hvad der sker, når x går mod x0. Hvad sker der? Når x går mod x0. Og vi har jo det første led herover, og vi ved jo, at f er differentiabel i f i x0. Derfor ved vi, at det her bliver mærke af x0, når x går mod x0. Og det samme ved vi jo med g. For ligesom at forklare de her to, så bliver vi nødt til at lave en lille tegning. Vi tegner en graf. Hvis vi starter med g af x, så kan vi kalde den her g. Så har vi x0 her, og vi har x her. Herude har vi så g af x0, og her har vi g af x. Det der også sker, det er, at x går mod x0. Det her x bevæger sig altså herhen af, og lige så, og så følger g af x-punktet med. Så det bevæger sig altså mod, x bevæger sig mod x0, og g af x bevæger sig mod g af x0. Derfor kan vi altså skrive, at g af x går imod g af x0, når x går mod x0. Og det er altså fordi, at grafen er kontinuert, og det har vi ligesom forudsagt, når vi ved, at funktionen er differentiabel. Så vi skriver lige kontinuert. Så har vi f af x0, og hvis vi lige viser det på tegning igen, den er rimelig simpel, vi kalder den her f i stedet for. Så har vi f af x0 og f af x. Så kan man jo sige, når x går mod x0, så sker der jo lige nøjagtigt ingenting med f af x0. Så den kan vi altså bare trække ned, og det er det, vi kalder en konstant. Og nu er vi jo sådan set glade, så det vi har bevist nu, det er, at p af x lig f af x gange g af x har differentialkvotient f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Jeg vil godt vise, hvordan man kan benytte sig af differentialregning, og man kan eksempelvis benytte det til at finde det, vi kalder monotoniforhold. Og det er sådan set, hvordan grafen den ligesom udfolder sig visuelt.
Og det kan vi faktisk regne ud, uden egentlig at se på grafen. Vi ved, at hvis f mærke af x er større end 0 i et interval, som vi kalder a til b, så er grafen voksende i intervallet. Det samme er, at hvis f mærke af x er mindre end 0 i et interval a til b, er grafen aftagende i intervallet. Og hvis en funktion er lig 0, så har vi altså et ekstreme, om end det kan både være et minimum og et maksimum. Sådan regneteknisk, der kan man bruge det, vi kalder en monotonilinje. Og hvis vi sætter f mærke x lig 0 og finder et ekstreme, lad os sige det er her, så kan vi finde ud af, hvordan grafen har set ud inden ekstremaet og efter ekstremaet. Hvis vi sætter et tal ind i f mærke, som er mindre end det tal, vi har fået ud, og et der er større, så kan vi så finde ud af det. For eksempel hvis at det tal, vi fik, der var mindre end det, vi fik ud, er plus, og det efter er minus, så ved vi, at grafen er gået sådan her, og der er et lokalt maksimum. Hvis tallet er for eksempelvis minus inden og plus efter, så ved vi, at der er et lokalt minimum. Og hvis begge tal er positive, så ved vi, at der er en vandret vendetangent, hvor f mærke x er lig 0. Det er sådan set, hvad man kan bruge differentialregning til i forhold til monotoniforhold.